Hjælper til Jysikkanal. Mit navn er Daniel Higgaards Togkanal. Her har vi Aarhus Letbane til Odder. Og 22.04 til Odder. Og husk at give denne video et dobbelt like, og mit navn var Daniel Higgaards Togkanal. Vi ses i næste video her fra Aarhus Sygehus, år 2018. Mit navn var Daniel Higgaards Togkanal. Du er velkommen til at smide video et dobbelt like, ellers ses vi bare i næste video. Her fra Aarhus Sygehus, år 2018. Husk at give video et dobbelt like. Mit navn var Daniel Higgaards Togkanal.